Hej mor, jeg vil lige filme mit værelse, så du kan se det. Der er et lille vindue. Med Anna. Og Anna og David. Og Grøn Klasse Kisser der til mig. Og nu går jeg lige op i min seng. Det billede far har lavet. Det er meget stort. Og så står min kommode. Det er mit glas. Det er meget stort. Den drikker jeg mælk af. Og min plante. Ja. Den har det ikke så godt. Men og min duftlys, der heldigvis ikke dufter så slemt mere. Og mit vindue, der er meget utæt. Så jeg har sat fin gaffatape hele vejen rundt. Og jeg skal lige se det her. Mit klassebillede, der vender lidt den forkerte vej. Men her er det lige min lampe. Og min taske. En lille taske. Og med fjernsyn. Så det, okay, så nu, det er når jeg ligger i min seng. Så skal jeg se sådan her. Min lampe som et spejl, skal op og hænge. Jeg har lige rykket rundt. Og nu har jeg lidt rodet i min seng. Det er mit sengtøj. Det synes jeg er fint. Og så. Men har mere plads, når mine ting er slået sammen. Så er det lige sådan rodet ting. Det er der lidt over det hele. Jeg har ikke sådan noget opbevaring. Der står også lige nogle ting rundt omkring her. Der står nogle sko, det er svært at se. En skrivebord. Vasktøjskurv. Knæer. En dør. Med et lille. Og så. Ja, det er sådan en ting. Der er meget rodet. Pause. Så tror jeg, den spiller igen. Og det er lidt svært at se. Men det er det er væk. Nej, det er ikke rigtigt. Nå, men så tager vi lige badeværelse først. De der energipærer skal lige have lov til at tænke lidt. Se, så er der sådan et lille skab med alt muligt crap over det hele. Og Kasia der har købt en vægt, hvor der er ur. Nu skal jeg så se, men det er sådan et ur samtidig med. Og alt muligt andet crap. Der er mange ting. Og vores poser. Der hænger der. Og vores toilet. Så kan du måske bedre se. Det er vores køkken. Der er mange ting rundt omkring deroppe. Jeg har lavet en kaffemaskine helt op. Nej, det kan man ikke sige. Men der er nogle skabe. Og vores blus. Det er sådan et nyt et, ligesom vi har. Og vores lorteovn, som der ikke er særlig god. Og vores nye køleskab. Som er rimelig stort. Og det er så her. Det er vores dør. Kan man lige se ud. Det er udsigten af vores dør. Det er det hele. Så man kommer ind. Og så kan jeg svært at tage det. Der kan se, det er nemt, der er lidt rødt. Jeg kan ikke se så meget. Men her er en seng. Det kan jeg ikke se så meget. Nej. Det er også lige meget. Nej, jeg kan se mig på badeværelset. Se, hvor fantastisk fint jeg bliver med hårbånd og briller og mit hår det er langt, og det klør helt vildt. Og så har jeg købt de der halvøjepiller olie. Men nu kan du se, nu er lyset kommet. Nå, jeg lukker lidt an, så kan jeg fast. Ja, så har det faktisk været en rundtur om min plante, jeg fik af Fanny. Den blev jo stadigvæk. Jeg forstår ikke helt, hvordan den kan. Men det kan den. Så jeg sidder lige og skriver
på min lille computer. Ja, kan du snart se til jul. Så. Men det var bare det, mor. Så kunne du se, jeg tænkte, at du skulle se min lejlighed. Nu var det sikkert lidt tid, før du kom herover. Så. Måske sådan er det her. Måske så får du bare se til jul. Men den ved.